Jeg hedder Torben Hørløg Jørgensen. Jeg bor her på gården sammen med min kone og 3 drenge. Og vi driver et økologisk landbrug med 240 jersekøer. Vi købte gården i 2001 og byggede nye stalde i 2009. Og i den forbindelse så besluttede vi, at vi skulle malke med malkerobotter. Det er vigtigt for os at lave et produkt, som forbrugerne efterspørger. Og det prøver vi at efterleve hver dag. Vi har lagt vores landbrug om til økologisk produktion, fordi vi mener, det er mere lønsomt. Vi valgte malkerobotter, fordi at jeg kunne mærke, at det var fysisk krævende at malke 2 gange hver dag i malkesystemet. Og så det gjorde, at vi overvejede malkerobotter, og det blev malkerobotter, ja. Når man har automatisk malkning, så har man en fleksibel arbejdsdag, og køerne har også en fleksibel døgnrytme. Når vi har automatisk malkning, så betyder det, at vi kan starte lidt senere om morgenen. Vi starter typisk kl. 6 og slutter dagen ved 4:30-5-tiden om eftermiddagen. Så det giver en god arbejdsdag for mig og mine medarbejdere. Når man har automatisk malksystem, så sparer man tid i stalden. Og det kan man så bruge på at optimere ude i marken og lave indhegning og flytte vandingsmaskiner om sommeren for eksempel. Ved automatisk robotmalkning, så er den bedste ko faktisk den, man ikke ser. Koen, man ikke ser, den passer sig selv. Så jo flere vi har af dem, jo bedre. Vi fik muligheden for at være med til at afprøve Lelio A5. Vi har gode erfaringer med den nye robot. Køerne vil rigtig gerne ind i den. Der er et godt flow, og den har utrolig hurtig påsætning, og den er utrolig nem at lære nye køer op i. Siden vi har fået den nye robot, har vi lavet et førstekalds starterhold, og det fungerer rigtig godt. Vi ser ikke hierarki blandt de unge og de gamle køer længere, og ydelsen blandt førstekaldskøer er steget markant. Den største forskel fra A3 til A5 er, at armen er markant hurtigere påsætning, mindre elforbrug, derved mindre energiforbrug, og det ser vi som en stor fordel. Den nye robot virker til at være meget driftssikker. Vi har kørt med den i 3 måneder, og vi har stort set ikke haft nogen nedbrud. Når jeg har valgt Lelio som en af mine samarbejdspartnere, skyldes det, at de har nogle gode produkter, og de er gode til at følge op og videreudvikle sig. Jeg er generelt godt tilfreds med servicen fra Lelio. Jeg ser morgendagens landbrug som et sted, hvor både dyr og mennesker har det godt. Hvor man kan bruge teknik til at hjælpe medarbejdere og ejere i hverdagen. Jeg blev landmand, fordi jeg kan godt lide dyr og natur, og så var det naturligt at blive landmand. Jeg bliver motiveret af at se, om vi kan forbedre os hver dag med små skridt. Jeg bliver glad, når tingene lykkes her på gården, og min familie har det godt. Min drøm er her på gården, at vi har et rentabelt og spændende landbrug, også i fremtiden.